hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. I taber den sidste kamp i efteråret 5-4 til Vejle. Hvor bittert er det at gå på juleferie med sådan en kamp? Ja, jeg tror ikke rigtigt, man kan beskrive, hvor bittert det er og hvor øvet det er. Især når vi har haft den helt vanvittige periode de sidste 2 måneder, hvor jeg tror, vi vinder 6 kampe i streg og spiller virkelig godt, og vi alle sammen har det så godt med hinanden. Og vi havde aftalt, at vi skulle slutte godt af på den her periode, og at den periode var ligegyldig, hvis vi ikke vandt i dag. Og det gjorde vi så ikke. Men hvordan vil du karakterisere sådan hele efteråret som helhed? Jamen efteråret, jeg synes egentlig, vi har været godt med. Altså, jeg synes, vi har haft nogle gode præstationer og leveret nogle gode resultater. Og jeg tror, vi slutter efteråret af som nummer 2, hvilket jeg synes er fortjent. Der er et hold, der bedre end os lige nu. Og vi viser, at vi gerne vil være med, men der mangler et stykke, når vi ikke vinder sådan en kamp som i dag blandt andet. Og hvordan vil du sådan beskrive dit eget efterår på U19-holdet? Jamen, jeg synes også, det har været lidt op og ned. Der har været nogle mål, og det har været fedt, og der har også været nogle gode præstationer, men der har også været nogle kampe, hvor jeg ikke har kunne bidrage med det, jeg har ønsket selvfølgelig. Og det er det, jeg ligesom skal fjerne de dårlige kampe, så jeg kan blive ved med det hele tiden på det niveau. Men hvad tager du med af positive ting? Altså, set udefra har du været den dominerende spiller i U19-ligaen. Altså personligt? Eller, ja. Jamen, det er jo mest det her med kamptræning, der har været det, der vigtigste. Jeg har bare spillet om kampe, og om det er bare en ligakamp, eller om det er træningskamp, det er vigtigt svar for mig, at jeg bare har spillet. Og at jeg laver mål, og at jeg føler, at jeg er klar til, når jeg skal få chancen på lidt større plan. Så det er vigtigt for mig. Ja, fordi det er jo det, som du er her for, så at sige. Det er det, som fansene går og tænker på, når du bomber i U19-ligaen og i reserveligaen. Altså, hvordan er det der med at gå og vente på den der chance, eller gå og prøve at arbejde sig op til chancen? Jamen, jeg tror bare, der må hele tiden holde sig skarp, fordi at man kan ikke rigtig vide, hvornår man får den. Så jo skarpere man holder sig, jo større chance er der for, at jeg er klar, når jeg får chancen selvfølgelig. Så man glæder sig, og så er det bare meget arbejde hårdt hver dag. Der er hele tiden noget at arbejde frem imod, der er hele tiden noget, man venter på, og det skal nok komme på et tidspunkt. Men hvordan har du fået noget feedback fra trænerne også? Jeg har faktisk haft noget feedback her med Niels den anden dag, hvor det bare var en revurdering af det sidste halve år, og jeg har fået ros for det her halve år hernede, de kampe, jeg har spillet, og så har jeg faktisk også fået ros for træningen deroppe. Og at, ja, som man siger, chancen skal nok komme, og man skal blive ved med at træne godt og arbejde hårdt, og så kommer den på et tidspunkt, så gælder det om at være klar. Så du går med stor sult ind til forårssæsonen her efter en lille pause? Ja, det kan man godt sige. Tak for det.